Formiddagsradio med Stefan på Radio ABC. Du, jeg ved, du har en stor interesse i biler. Hvad er du kommet i dag? Jeg er kommet i noget så kedeligt som en Toyota 4Runner. En stor, kedelig fjerveltrækker. Det er den eneste af mine biler, jeg kører i om vinteren. Og nu er det jo lige nok ikke vinter længere, når man kigger ud af vinduet. Ja. Men hvis du kigger godt ned på vejen, så er der stadig store, hvide skjolder af salt. Så min regel er, at de skal holde op med at salte, og så skal det have regnet 2-3 gange. Så vi kan få det skyllet væk, så kommer legetøjet ud af garagen. Er du ved at blive sådan lidt, hænderne begynder at ryste lidt, og du det har været lang vinter? Jeg kan love for, at jeg har abstinenser. Og jeg har så vinteropbevaret min motorcykel op i dagligstuen, så jeg har gået og kigget på den hver dag, og det har altså bare kriblet i speederhånden den sidste måneds tid. Hvornår tror du vil tage den ud, som man siger? Den 15. i 4. Det har du besluttet? Jeps. Der kommer regnskyld ifølge DMI den 12. og 13. Ja. Og så bliver det der. Der har jeg en fridag. Det er timet til ret lagt, det der. Ja. Så i aften håber vi altså bare, at vejrudsigten holder. Lad os gøre det. I aften, turbinen på værket i Randers. Mm-hmm. Du er altså ude med et nyt one-man-show, der hedder X2. Ja. Og det var altså efterfølgeren til et show, der nærmest er 10 år gammel, ikke? Ja. Har man X? Det er 10 år siden, ikke? Hvorfor vælger man at kalde det X2? Jamen, det er jo netop på grund af det. Det er, fordi det er 10-årsjubilæum for Hartmann X, som var en udgivelse og show, der kom til at betyde ret meget for mig. Og det var min første DVD, og det her bliver formentlig min sidste DVD. Ikke dermed sagt, at det bliver den sidste udgivelse, men det kan jo bare ikke betale sig længere, fordi folk de stjæler det. Og så kan vi ikke, vi har ikke råd til at producere DVD'er længere. Med. Er det en dyr sag? Det må det være. Ja, det er jo ikke gratis. Altså, det koster i hvert fald 250.000 at få produceret sådan en. Og der skal jo så sælges nogle eksemplarer, før den overhovedet begynder at generere nogle penge. Og som regel, så sætter man sådan reklamebudgettet lidt efter, hvad regner man med at kunne få ind igen. Så man satser i virkeligheden kun på break-even. Mm. Så hvis man bare rammer 0, hvor det hele det går i balance, så er det fint nok. Så er alle glade. Og man er selvfølgelig ekstra glad, hvis man får overskud, men det bliver bare sværere og sværere, eftersom folk de bare... Der er jo nogen, der smider det op på nettet, og så er der nogle andre, der stjæler det. Og jeg ved godt, at der er hele internetfora, hvor de brokker sig over, at Anders Mattesen bliver ved med at køre på piratkopiering. Men faktum er, folk stjæler fra os. Og det er jo fuldt ud lige så slemt, som hvis de gik ind i en fauna, tog en DVD, stak den i inderlommen og gik ud. De står bare ikke med et fysisk produkt i hånden. Kunne det ikke være en løsning, at man så laver streaming af stand-up? Men det er jo også i virkeligheden noget af det, man er begyndt på, ikke? Og der ligger alle de her forskellige legale sites, som Netflix og iTunes osv. Men problemet er, at de der tjenester, de er så nye, at der er ikke nogen, der har forstand på, hvordan aftalerne skal strikkes sammen. Så lige nu bliver vi... Jeg kunne godt bruge et rigtig grimt ord lige nu, men vi bliver booket forover, og så får vi den ellers... Altså, det der bliver afregnet for iTunes, hvis Torben og jeg, vi eksempelvis har... vi har jo solgt Men's Room til dig, til iTunes, ikke? Ja. Hvor du kan købe showet der. Og jeg tror, jeg ved ikke, hvad det koster, 39 kroner eller noget, så downloader man det hele. Det bliver vi ikke afregnet for i kroner, men derimod i øre. Vi får under 1 krone per download. Og der er jo nogen, der tjener de penge. Så du, jeg fatter overhovedet, du har råd til benzin, hvis det er, så skal løbe rundt. Det næsten heller ikke. Hold nu fast, mand. Gæst i studiet er... Thomas Hartmann, og vi har hygget slået lidt, og vi kommer også lige til at snakke om sådan lidt. Du har været i gang i... 16,5 år, ikke? Ja. Du synes, det er nærmest sejere, at jo længere man kan køre den, altså jo mere erfaring man er, jo sejere er det faktisk, man kan lave et one-man-show, som også kan fylde huset. Altså. Jamen, nu kommer det til at lyde som om, at jeg har stået og rost mig selv, men det er, jeg brugte faktisk sådan en som Carsten Bang som eksempel, fordi man hører ofte folk sige om relativt nye komikere, nej, var han eller hun sjov, i betragtning af, at hun kun har været i gang i 2 år. Ikke? Men i virkeligheden, så skal man snart kigge på sådan en veteran som Carsten og sige, hvor er det vildt, at han er så sjov, når han har været i gang i 20 år, at han faktisk kan blive ved. Fordi de fleste har altså en halv times comedy i sig, hvis de virkelig prøver. Ikke? Men det er, når du skal skrive den næste halv time, og den næste, og den næste igen, at det begynder at blive en udfordring. Har du nogensinde haft en krise, hvor du tænkte, prøv at høre, jeg ved overhovedet ikke, hvordan jeg kommer videre her? Den havde jeg her i foråret. Foråret? Nej, ikke det her forår, men det sidste. Ikke? Da Torben og jeg, vi var færdige med Men's Room, der følte jeg, at jeg ikke kunne mere. Og så lige pludselig, gudskelov, sådan 4-5 måneder inden den planlagte premiere på X2, begyndte det bare at boble. Og så kom der en masse idéer, og så endte jeg med at overproducere og have 45 minutters materiale for meget. Hvordan, når man ikke kan komme på noget, er det så nærmest sådan et stadie, hvor man bliver sådan depressiv, og man lukker sig inde, eller... Ja, og det er i virkeligheden det sidste, man skal gøre. Det, man skal gøre, det er bare at give slip. Og komme ud og få nogle indtryk, være sammen med nogle mennesker, blive inspireret. Fordi hvis man bare sidder og stiger ind i en skærm, når man først har ramt den der blokade, så er der altså ikke rigtig noget at komme efter. Men du er ovenpå igen, og showet i aften. Du løftede lille slør, før vi tændte mikrofoner, det skal handle lidt om tv. En lille smule, ja. Og den måde, man laver tv på i dag. Er det sådan generelt sådan... Er det
god gammeldags stand-up, det du leverer i aften. Altså, tag nogle emner, og så vender og drejer det. Og... Det er hele showet. Og det er faktisk det, der er temaet i det. Det er, at der netop ikke er noget tema. Jeg har altid elsket den der fuldstændig frie natur, som stand-up har, hvor man kan tale om hvad som helst. Og det er det her går ud på. Og det er det, jeg siger, det er sådan en åndelig opfølger til Hartmann X, som jeg lavede tilbage i 2003, hvor der heller ikke var noget tema. Der var ikke nogen rød tråd. Det var bare humoristiske spredhavl. Det var et spørgsmål om, hvis det er sjovt, så skal det med. Og det er det, jeg har brugt som rettesnor dengang. Ja. Randers i aften. Er Randers en god by? Randers er en fantastisk by at optræde i. I får jo også fornøjelsen her i Randers. Nu ser jeg fornøjelsen på forhånd, men det håber jeg, at det bliver. Vi krydser fingre. Af Torben Chris og mig, der laver verdenspremiere på Men's Room 2 til Randers Comedy Jam i efteråret. Hvor langt er I? Vi er slet ikke begyndt at skrive på det endnu. Nej. Nej, okay. Jamen sådan er det desværre i den her verden. Det er, at vi planlægger tingene, vi trykker plakaterne, og vi annoncerer det og sætter det til salg længe før vi er færdige. Altså, vi har nogle grundidéer, Torben og jeg, men og så har vi nogle ting, vi måtte lægge til side, fordi det første show, det simpelthen var ved at blive for langt. Fordi det skriver jo sig selv. Kvinders vanvid tager jo aldrig nogen ende. Så det er jo bare at sidde med en notesblok og så kigge på kvinder omkring. Jeg synes, det var fantastisk. Jeg var inde og se det sidste år, og det var ret fantastisk. Det er, at mænd kan sidde og grine, men det kan kvinder også, altså, hvis de bare har lidt selvironi. Jeg må simpelthen give dem en stor applaus med på vejen. Alle de kvinder, vi har vist det show til, de har taget det virkelig med oprejst panden og sagt, det er sgu rigtigt nok det der. Og mange af jer, der er kommet bagefter, har sagt, de sad et langt stykke og tænkte, ej, det kan jeg ikke genkende til. Og lige pludselig var der et eller andet, der ramte dem, hvor de tænkte, åh jo, det er mig det der. Fordi vi står jo og snakker om en prototype, der indeholder alle kvinders sammenlagte fejl. Og det sjove er, at det er sådan nogle ting, som det kan være utrolig følsomt emne. Fordi de kan være touchy omkring det, ikke? Men resten af tiden, du kan stå og lave en halv time stand-up-set, og lave 25 minutter om, hvordan alle mulige andre og underforståede mænd er nogle kæmpe fjolser, og man selv er. Men det øjeblik, man så siger et eller andet generelt om kvinder, så er det, de plejer at lægge armene på os. Men der fandt vi så åbenbart ud af, paradoksalt nok, så løsningen det er at lave et show, der kun handler om det. Og så er de forberedt på forhånd. Godt. Vi kan lige annoncere det, altså, der kommer lidt til sommer. Comedy Jam med... Med Tom, Chris og dig. Ja, og det glæder vi os til. I aften et show i Randers. Du siger også, du kommer til Aarhus. Grenaa venter også. Ja. Og du... Og Vejle, for den sags skyld også. Lige en status. Hvordan går det med showet? Det går rigtig, rigtig fint. Jeg fik en hamrende god anmeldelse i Berlingske til min helt store overraskelse i et af de såkaldt højpandede medier, hvor han faktisk netop fremhævede det der med, at det er et helt basic stand-up show, hvor det bare går ud på, at det skal være sjovt, og der er ikke noget med alt for mange ting, der bevæger sig, og store lystavler og skærme og parrykker og sange. Hvordan er det? Altså, anmeldelser, det er noget værre noget, fordi nogle gange så siger man, hvis den er dårlig, så siger man, det gider ikke. Det er lige meget, og hvis de er gode, så tager man godt at fremhæve dem. Har du nogensinde haft et show, hvor du fik fuldstændig elendige anmeldelser, og du følte dig snydt som en i helvede? Jamen, jeg har haft shows, hvor jeg fik begge dele. Men det viser også bare, at man nogle gange oplever en anmelder, som tager ind og anmelder noget, som hun ikke har forstand på. Der var Hans Bjerregaard fra Ekstrabladet, som anmeldte Ekstrospekt, hvor det, han slog ned på og synes, at det trækker altså voldsomt ned, det var, da jeg satte mig ned og lavede mine søvnløse jokes. Som sjovt nok er noget af det, publikum virkelig elsker, ikke? Hvor han bare skrev, der tog han tempoet fuldstændig ud af showet, og bla bla bla. Ikke? Og så har jeg oplevet med et teaterstykke, at vi på et site fik 5 stjerner, et andet 6 stjerner, og i Ekstrabladet 2 stjerner, et jeg havde skrevet og medvirket i. Fordi det er jo bare et menneske og vedkommende smag. Det er problemet med anmeldelser, det er, at det er en subjektiv vurdering, der bliver tillagt en objektiv betydning. Fordi mange af dem, der sidder og læser det, de tror, at vedkommende har forstand på det, de anmelder, men det har de ikke nødvendigvis. I går havde jeg besøg af Christoffer i forbindelse med en intim koncert, også i turbinen faktisk. Og der snakkede Medinas kæreste, sådan en popsanger. Ja, ja. Og der snakkede vi det der med folk, der ikke kan lide dig, haters. Og, det er jo også lidt personligt, altså, som, at man udgiver sange, man selv har skrevet. Ligesom du har et stand-up show, hvor du skriver... Vores bliver jo ikke mere personligt. Altså, en anmeldelse af et stand-up show, det er det tætteste, du kommer på en anmeldelse af et menneske. Fordi vi står der som os selv. Vi står der med vores eget navn, vores egne holdninger, som manuskriptforfatter, eneste medvirkende instruktør. Hvordan kan man ikke tage det personligt? Altså, hvis man lige pludselig bliver konfronteret med en, der siger, det kan jeg ikke lide. Du er ikke sjov. Det er sgu også svært ikke at tage det personligt, fordi det er jo i bund og grund personligt, ikke? Men man skal bare huske at smage og behage forskellige, og man kan ikke gøre alle tilfreds. Og det er jo ikke alle, der kan lide alle. Prøv at se, hvor stort vi spænder rent stilmæssigt, ikke? Hvor vidt vi spænder fra Sebastian Dorset på den ene fløj, og Geo på den anden fløj.
Ja. Altså, man skulle næsten ikke kunne kalde det, de laver, det samme. Men det er stand-up, og så er der jo alle os andre indimellem på en eller anden måde. Jeg ønsker dig held og lykke med show i aften og generelt turen. Og så ses vi jo nok forhåbentlig i forbindelse med Comedy Jam. Det håber jeg da bestemt. Gå ind og tjek turplanen på thomashartmann.dk eller fbi.dk, og så kom til et sted i nærheden. Så er det sagt. Jamen, endnu en gang tak, og have en rigtig god eftermiddag. Tak i lige måde. Eftermiddagsradio med Stefan.